Peters kollega Tina ønsker også hjælp fra en personlig assistent, og kontakter derfor RPA-teamet for at komme i gang. Tina beskriver nu opgaven i indmeldelsesformularen, hvilket starter et forløb hos RPA-teamet. Herefter indkaldes Tina til et opstartsmøde med RPA-teamet, hvor projektbeskrivelsen gennemgås. RPA-teamet påbegynder herefter planlægning og prioritering af alle kommende RPA-opgaver. Når Tinas opgave prioriteres, bliver hun kontaktet, da hendes input og viden er nødvendig. Udviklingen af en opgave kan vare flere uger, hvor Tina gerne skal være til rådighed ved spørgsmål til processen. Når løsningen er udviklet, præsenteres den for Tina for at sikre, at alt fungerer inden implementering. Når opgaven er i drift, udfører Tina ikke længere opgaven manuelt, men bevarer det overordnede ansvar for at sikre korrekt udførelse af den personlige assistent.